Da kogebogsforfatteren Miriam Glæsel første gang blev ramt af kræft, valgte hun at gå helt stille med sin sygdom og nærmest holde den hemmelig for omgivelserne. Men da hun sidste år fik konstateret kræft for anden gang, valgte hun at gå i den helt anden grøft og dele både op- og nedture, smerte og glæde i sit sygdomsforløb med omverdenen i en dagbog på internettet. Med et stænk af humor forsøger Miriam Glæsel at jage dødsangsten væk for at hjælpe sig selv og andre. Det er sådan en lille smule sølle billede, fordi det er der, hvor man virkelig kan se, at mine øjenbryn er faldet af, og det er mine øjenvipper også. Miriam Glæsels historie er alvorlig, men der må også gerne grines. Der skriver jeg så, at der er noget, der bliver lettere. Ikke? Fordi skal man have mascara på, eller skal man ikke have mascara på? Og det skal man ikke. Jeg prøver ligesom at finde nogle ting, som jeg oplever, som selvfølgelig oplever som noget, jeg gerne ville have været foruden. Men når jeg nu skal prøve det, så må jeg så vente om til noget positivt i det omfang, jeg kan. Da Miriam Glæsel fik konstateret brystkræft sidste år, var det anden gang kræften ramte. I 2010 blev hun opereret for kræft i æggestokkene. Det var en meget, meget, meget voldsom oplevelse for mig. Og på det tidspunkt, der var jeg igennem al dødsangsten, jeg var igennem al fortvivlelsen, jeg var igennem alt, hvad skal der blive af min mand og mit barn, og nu dør jeg. Og jeg ville ikke derhen igen, fordi der var ikke rart at være. Så jeg var nødt til at finde en anden måde. Denne gang sætter Miriam Glæsel ord på og viser billeder. Og igen må der gerne grines, som er billedet her af Miriam med sin mand Jan Glæsel. Fordi at nu havde vi en oplagt mulighed til at få lavet et billede, hvor mit hår var kortere end Jens. Nu er jeg blevet drillet så mange år med min manglende hårpragt, så nu måtte det simpelthen dokumenteres der, for det kommer ikke til at ske igen. Vel? Nej, det ikke. Nej. Men kræften bliver selvfølgelig også taget alvorligt, som i den kommentar, Jan Glæsel skrev til billedet af de to. Her er en appel til alle de mænd, til koner, kærester, samlever, der bliver ramt af brystkræft. Kig på og nyd jeres kvinder lige så meget nu, som før de blev ramt af denne forfærdelige sygdom. Nærvær og kærlighed, det må være det, der er... Det er det, der har været den koden for dit og mit forhold i den her omgang. Og så bare et lille bitte grin. Altså et lille bitte grin. Bare et lille bitte grin en gang imellem. Det skader altså ikke. Det gør det, og det har vi været gode til. Men er det ikke lettere sagt end gjort? Jo. Det er det. Men der er jo ikke noget, der kommer af sig selv. Nogle gange så skal vi kæmpe lidt for det, vi tror på. Og jeg tror bare på, at man kan komme igennem sådan et sygdomsforløb hurtigere og bedre og gladere, hvis man sætter sig det for. Miriam Glæsel har altså valgt at være åben omkring kræften denne gang, for at hjælpe sig selv og andre. For mig giver det simpelthen ikke mening, at jeg skulle have kræft 2 gange, hvis ikke at mine erfaringer de skal bruges til noget. Og Miriam Glæsel overvejer at udgive sine dagbogsskriverier i bogform.